Hej, jeg er Anders Dyre fra SiteJob. Lad mig vise dig, hvordan vores Risica CM Connector fungerer inde i Salesforce. Når du skal oprette nye firmaer inde i Salesforce, så kan du nu vælge Risica CM Connector heroppe i toppen. Du kan søge dine firmaer frem ud fra firmanavn, adresse, telefonnummer, sværnummer eller andet. I resultatet kan du hurtigt se lidt oplysninger om de forskellige firmaer, der svarer til dine søgekriterier. Du kan også tydeligt se, hvis firmaerne allerede findes i Salesforce, så du ikke kommer til at oprette dubletter. Så kan du ellers se deres risikascore, andre detaljer, så du kan få et godt indtryk af firmaet, inden du læser det ind i Salesforce. Her kan du lige vælge den account-type og branche, hvis I bruger det. Og så er det ellers bare at trykke på import, når du er klar. Firmaet bliver hurtigt og nemt oprettet som en account inde i Salesforce, og hvis vi lige trykker på knappen her, så bliver vi ført over til firmakortet. Og her kan vi se, at den har oprettet accounten med det rigtige firmanavn, adresse, CVR-nummer, telefonnummer, alle de oplysninger, vi har brug for. Og vi kan da også se lidt risika-oplysninger ud til højre, men det kommer vi tilbage til. Hvis du ønsker at søge firmaer lidt bredere end bare med et firmanavn, så er det faktisk ret nemt at definere nogle søgefiltre, søgekriterier, som du selv kan sætte op herinde i CM-connectoren. Nu går vi efter noget med en bestemt branche, et bestemt sted og med nogle bestemt antal ansatte. Så man kan se, at det er faktisk ret nemt at søge de forskellige brancher frem, og vores connector kommer med nogle forslag, som du så bare kan vælge. Det er altid en god idé at lave nogle begrænsninger inden for f.eks. geografi eller størrelse af firmaer, så man ikke sidder med tusindvis af firmaer i en liste. Og når resultatet kommer frem, så kan vi ligesom før se deres risikascore, se deres kreditvurderinger, og så kan vi tage stilling til, om vi ønsker at indlæse firmaerne i Salesforce. Lad os prøve det. Og igen bliver de her accounts altså oprettet let og elegant ind i Salesforce uden noget manuelt arbejde. Det er også vigtigt at nævne, at de firmafelter, vi indlæser i Salesforce, jamen dem kan vi altså også automatisk holde opdateret hver aften, hvis I ønsker det. Lad os se lidt på de spændende firmadata fra Risica, som I får ind i Salesforce, når I opretter jeres nye firmaer på den her måde. Ude til højre har vi jo Risica-overblikket, hvor det er tydeligt at se på en virksomhed, om det går op eller ned, hvad der kan være udfordringer og hvad der er gode ting. Bemærk, at I også kan se, om det her firma overholder den kreditpolitik, I har defineret. Vil I se endnu flere detaljer, kan I gå ind i menupunktet her, hvor I jo blandt andet kan se ledelsen. I kan klikke ind på de enkelte personer og se, hvilke andre firmaer de er involveret i. I kan vælge at lægge den direkte ind i Salesforce, hvis I ønsker det. I kan også se, om den her virksomhed ejer andre virksomheder. Hvis det er noget, I gerne vil ind i Salesforce, så er det bare at trykke på import-knappen. Selvfølgelig bliver der lavet dubletsøgning og dublettjek hver gang, så vi undgår dubletter. Hvis virksomheden har andre afdelinger rundt i landet, kan man se den her. Vi kalder det P-enheder. Dem kan I selvfølgelig også lægge ind, hvis det skal være. Man kan se nogle nøgletal fra regnskabstallene. Man kan endda downloade pdf'en her med årsregnskabet direkte inden fra Salesforce. Og så til den funktion, de fleste sælgere elsker, nemlig lignende virksomheder. Her kan I se et udvalg af virksomheder, der minder om det accountkort, I har fremme i Salesforce. Og igen kan I se, om de findes i Salesforce forvejen eller ej, og hvis I ønsker at lægge dem ind og begynde at bearbejde dem, så kan I gøre det. Det bliver i hvert fald nemmere og nemmere at være sælger med sådan et værktøj her. Hvis vi går ud på accountkortet igen, så kan I faktisk også se, at i Salesforce, der kan I oprette en masse felter, som vi kan integrere risikadataene direkte ind i. Igen, det er felter, vi holder opdateret hver aften automatisk. Og hvis I har tilgang til Risica-platformen, så er der faktisk et link direkte inden for Salesforce over i Risica direkte på den virksomhed, I havde fremme. Det er altså et rigtig godt samspil mellem jeres CM-system og Risica-platformen. Og til sidst, så lad mig lige vise jer, hvordan det ser ud i Salesforce, når man har virksomhedsdata, der er fuldendte og opdateret på alle de accounts, man arbejder med i dagligdagen. Her har vi for eksempel meget nemt lavet en liste over alle mine kunder, som har en positiv trend i deres årsresultat.
Så er der vel egentlig bare at sige, at Risica CM Connector jo ligger ude på Salesforce App Exchange, certificeret af Salesforce, nem at installere, nem at konfigurere. Det er simpelthen bare at komme i gang. Tak fordi du lige kiggede med.